altså en finale med fire Sparta-løbere og to FF-løbere fra KF, og så altså Frederikke Vestergaard fra Aalborg. Og hun mangler nu et kast, og det er faktisk det sidste kast i konkurrencen lige nu ude for billedet. Og det er en kæmpe, kæmpe mesterskabsrekord. Og også tredje og fjerde bedste kast, hun nogensinde har haft deromkring. Og vi så altså lige Mathilde Kramer, en af guldfavoritterne. Og også Glenda Fransen her på bane 5. Skal vi holde et vågent øje med Glenda Fransen, der jo lige har mistet sin dansk rekord 11.39. Den er blevet forbedret i Ida Karstoft med 700 dele, så den lyder nu på 11.32. Men spændende at se, hvor meget vi kan, langt vi kan komme ned her. Frederik Foss Vestergaard har vi altså her på bane 1. Og på bane 2, Cecilie Færge. Hun er i rigtig, rigtig god form. 7 ved DM sidste år. Hun er 9 på årsranglisten med 12.05. Og så har vi Line Holm Jensen fra KIF. Line Holm, DM-5'er sidste år. 6 på årsranglisten med 11.89. Karoline Benfeldt Sørensen fra FIF løber på bane 4. Er kommet ned på 11.77. Og så har vi Astrid Glenda Fransen. Sølvvinder sidste år, dansk mester i 19, både på 100 og 200, og vinderen, guldvinderen sidste år, ja, det var Mathilde Kramer, der vandt guld på både 100 og 200 meter distancen. Spændende at se, hvor langt hun kan komme ned. Glenda Fransen 11.70 i denne sæson, Mathilde Kramer 11.44, og så har vi Emma Beiderbomme til start. Storsøster først, lillesøster nu med Ida bare kommet lige efter. Ja, det er rigtig, rigtig flot. 11.96 i denne sæson til Emma. Ida har løbet 12.33 i denne sæson. Men guldkampen, ja, det bliver formentlig en dyst mellem bane 6 Mathilde Kramer og bane 5 Astrid Glenda Fransen. Vi får se. Også spændt på tiden. Ganske fine forhold her. Er der en lille bitte medvind? Eller næsten ingen vind. Vi får se. Lad os håbe, at man sidder i første hug. Forhåbentlig en juicer der her. Så skal guldsøl og bronze fordeles på pinderens 100 meter. Og starten er gået her. Mathilde Kramer, bane 6, Astrid Glenda Fransen, bane 5. Karoline Benfeldt Sørensen har også godt afsted med det. Mathilde Kramer, der er førende her, det bliver Mathilde Kramer, der genvinder DM-guldet. To år bliver Astrid Glenda Fransen, og så tror jeg faktisk, det bliver KIF Line Holm Jensen, der bliver bronzevinder i denne her 100 meter finalen. Og hvad siger den forløbige tid? 11.61, og altså 11.44 i denne her sæson. Men det var en Mathilde Kramer, der havde ganske godt styr på denne her DM-finale. Og vinder altså foran Astrid Glenda Fransen, der får sølv, og så